Hej og velkommen til Fokus Dating. Jeg hedder Torben og vil nu forklare lidt om, hvordan du bruger Fokus Dating. Står der login, og det er her, du skriver dit brugernavn og din adgangskode, når du har oprettet dig. Her kan du søge på forskellige profiler. Vi prøver at klikke. Og her skriver du så, om du er mand eller kvinde, og om du søger mand eller kvinde, par eller andet. Og når du så rammer nogen, så kommer der en liste frem med dem, der modsvarer din søgning. Her har vi en kontakt os, og der kommer så nogle kontaktoplysninger frem. Og du har så mulighed for at skrive navn og mailadresse og sende mig en besked. Og jeg vil så svare så hurtigt som muligt. Vi har noget, der hedder FAQ. Det er de mest stillede spørgsmål. Og vi har en shop, som vi prøver at klikke på. Det er en shop med varer, der relaterer til siden. Her har vi forskellige former for medlemskab. Og jeg har lavet det sådan, at du kan gå ind og betale i danske kroner her. Og 6 måneder og 90 dage. Det vil sige, at den her med de 90 dage, der har vi en startpakke, som følger med. Og det vil sige, at hvis du køber et 90 dages medlemskab, så får du en startpakke, som indeholder blandt andet en CD, som du kan kode dit vand, og det hjælper dig i processen med at finde en kæreste. Den har en værdi af 245 kroner. Og selve medlemskabet, det koster 250. Så der kan man da virkelig sige, at man får noget for sine penge. Så har vi kundeservice. Og det er lidt om, hvordan du kontakter os, hvis der er noget, du ikke kan finde ud af. Så har vi lavet noget, der hedder vores regler. Og det er simpelthen regler, der gør, at vi kan køre sådan en side her. Der står lidt om, hvad der ikke er tilladt. Og der står, hvad man ikke må. Nu er det sådan, at folk man er nødt til at skrive sådan noget her, for der er en ting, der er meget vigtig, og det er, at vi bestemmer, hvornår folk er for meget og ikke for meget. Og det er alene også til at afgøre, om brugerbetingelserne er overtrådt. Så har vi om os, og det er simpelthen os 4, der står, Gitte, Christina og mig selv og Trine. Det er også 4, der står bag siden. Vi kører tilbage igen. Så har vi en meget vigtig del, og det er den her, der hedder online hjælp. Og den er på, når vi er online på supporten, og det vil vi være meget af tiden. Og der klikker du på her, og så kommer der et felt frem, hvor du kan skrive dit navn. Nu er det sådan, at jeg har flere sider, og det er derfor, at der står lysets kilde. Senere vil vi måske lave en specielt til Fokus Dating. Så skriver du fuld navn her. Jeg skriver lige Torben. Og mailadressen, det er simpelthen, hvis vi skal sende en mail. Og det er Torben. Og det er sådan Øst. Ja. Kilde. Så starter vi chatten. Det er et rigtig, rigtig godt redskab det her, fordi at vi kan nemlig hjælpe med langt de fleste problemer på den her måde. Og det er sådan en, hvad skal vi sige, face to face.
måde at kommunikere på. Mange mennesker kender chat, så derfor er det en smart måde at gøre det på. Vi gider ikke vente på, at han kommer frem, så vi lukker bare igen. Så har vi prøver lige at logge ind. Hansemand. Og så adgangskode. Og vi skal ikke gemme. Det var ikke godt. Så må vi prøve igen. H-A-N-S-I-M-A-N-D. Så prøver vi igen. Hansemand. Hej Hansemand. Så har vi lavet en chat, som du er velkommen til at bruge. Og der skal man være registreret bruger for at komme ind på chatten. Men man behøver ikke medlemskab. Man kan godt komme på chat med det gratis medlemskab. Chatten er ved at loade. Og lige så snart den er klar, så kan du skrive. Og der vil så stå dit brugernavn i selve chatten. Så er chatten klar. Så skriver vi her. Nu kan I se, at vi har leget lidt. Vi skriver hejsa. Og klikker på send. Så kan I se vores navn og hejsa. Nu er det sådan, at hvis der var flere på chatten, så kunne man klikke på deres navn. Og så kunne man tale eller chatte privat med hinanden. Her kan vi også gå over i det andet rum. Og så kan vi se, nu kommer jeg ind her. Og så kan vi sende nogle nede i bunden. Og jeg er rigtig glad, kan du se. Så på den måde, der kan man, det er noget jeg kopierede fra en tekst, for at have noget fyldt på chatten. Så på den måde, der, og her der afbryder man chatten. Så går vi ud. Det var en kort rundtur på siden. Og hvis du har spørgsmål, så kan du enten kontakte os ved at klikke her, eller ved at klikke på hjælpebilledet. Når vi ikke er online, så står der selvfølgelig offline, og hvis man så klikker på billedet, så sender systemet en mail til os, som vi så kan svare på, lige snart vi logger på.